I am taking this yellow. Jeg ved ikke, hvis man kan se. Det er min nye. Jeg ved ikke, hvis jeg kan se det. No. Yellow. Så jeg vælger something else. Orange and... Jeg bliver... Orange. Det kan være så godt. Synes du, jeg skal være orange og hvid? Hvorfor? Jeg synes, jeg kan sådan orange og gul, for gul eller blander sådan. Det var sådan, ligesom at det gør så usynligt. Den gør ligesom at det er usynligt. I'm using this one instead. Because I look actually so good. I like the color. Filmer du også? Jeg filmer også. I think I need some of this and orange. Yeah. Because I'm gonna be summer. Nummer 5. Ja. Godt. Så skal jeg have den her. Så jeg bruger til den. Let me see if something else is in here. Okay. But just so you know. Nej, så jeg har brugt den her. Måske. I don't know. Kommer glimmer ud af den her. Lad være til glimmer. Det skal være til glimmer. I am missing glimmer. Wow, Let's bro. It's not Nej, ikke sige det som hende der. Jeg tager den her. Jeg ved ikke, hvor den rigtig brush. I hvert fald, den har gjort... Nå, der er ikke Fordi glimmer. jeg ved ikke, hvem der har gjort det her. Men den er sygt god. Så den gør det bare stadigvæk. It was me. Det var faktisk nok mig. Det var ikke mig. Det var ikke Den var mig. min yndlingsblush, når jeg var lille. I don't know what to take. Fordi jeg har brug for noget sommerfin. Sommerfin. Eller noget mere. Nu er jeg taget lidt halvåret nu. Det er det skal gives princess fin. Okay, så peach. Jeg synes, du skal peach, fordi du er allerede sådan...